Jeg synes nok, der var et eller andet, der sig sig rundt. Ja, ja. Det er det smukkeste, der findes. Det er simpelthen så smukt. Ja. Det er ikke nemt, det her, mand. Fordi du skal ned i den skedekop. Sådan nogle psykologiske, ligesom selv sådan nogle forsvarsmekanismer, der træder i kraft, jo. Det er jo ikke sjovt, du bliver ved. Har det noget med eleverne at gøre? Nej. Det er jer. Nej. Slet overhovedet. Hvorfor skulle vi sende natur til Gladsaxe, eller hvad? Jeg ved ikke, om Bloksberg ligger i Gladsaxe. Åh, oh, idiot! Det var vi havde været med længe om. Åh, det kommer hver år, ja. Ja, det gør det. Det er også her til. Ja, det kan jeg godt.